Det bliver godt at spare så sjovt, det kan jeg mærke der. Han ryster helt vildt. Prøv lige at røre på det. Ja, men det er hvad der kan ske. Hvem er det, der banker? Det er ikke Kenneths banker. Jeg bliver gammel. Jeg bliver gammel. Det bliver så fucking gammel. Nu fik sådan, der var en der ringede angående debitorregisteret, man kan få lov til at prøve det 14 dage. Ja. Det er meget hyggeligt, det kommer med på espresso-shottet der. Nå, sorry. Men historien selvom jeg havde søgt på det CVR-nummer der, på den der firma over Sjælland, ja. der er ikke nogen mærkninger på den. Nå. Hvad kan man så bruge sådan noget til? Det ved jeg ikke. Anden, nå, at man tiden. kan glæde sig til. Det kan være, at vi skulle komme i gang med det mælk der. Er det en køleskab der? Ja, lækker lille køleskab. Det hedder faktisk en cooler. En pikule. Ja. Var det ikke pænt ryddet op her, hva'? Det så dejligt ud. Lad os sige, den kører derfra. Men du ved godt, hvad der er kun en opgave tilbage. Kaffe til chefen. Hvad? Kaffe til chefen, eller hvad? Nej. Gulvvask. Den har jeg gemt. Nå. Kan man tage lidt kaffe? Og så bliver det skævt. Så er det kaffe. Så Bo, der er der kaffe til dig.